Vil du bare have Nico Nu finder vi fuglen. Vil du bare have Nico derinde? Nej, det er myg. Hallo fugl! Flyver du nu, fugl? Hvad vil I gøre? Hallo, hvorfor fanden har du ikke bukser på? Hvad har du gang i? Jeg er lige pisset. Har du pisset? Hvor fanden er dine bukser så væk? Nå, det er med Marie. Har du åndet? Har du masturberet? Nej, det er ikke. Nej, det må du fandme ikke. Mads, hvorfor var det, at for en time siden, der stod her og pissede, der stod din computer lige her? Jeg tænkte bare, computer på badeværelset, det er meget normalt. Det var sgu da fordi. Computer på badeværelset!